Vi og Jane og Ulla har stiftet et nyt parti til Folketinget, Danmarks Fremtid. Vi føler os meget diskrimineret af den danske presse, derfor går vi på YouTube. Og her er nogle af vores punkter. Børn med fysisk sygdom skal hjælpes af eksperter i Danmark. At de ikke er dygtige nok, må de lære af andre landes eksperter. Psykisk syge børn skal blive i specialklasser, og der skal stilles en hurtigere diagnose, f.eks. ved ADHD. Hurtigere hjælp, billigere løsning. Køleskabe og kantiner på alle skoler. Et sundt og varmt måltid, større indlæring. Gammel skolereform tilbage, og konfirmationsforberedelse skal foregå i skoletiden. Hvornår skal de ellers være børn? Holdtider tilbage til institutioner og også frikadeller. Unge skal slippe for det store pres, så de kan gå i gang med deres drømmejob i stedet for arbejdsløshed. Vores hjemvendte soldater skal have psykologhjælp, så snart de vender hjem, må ikke blive tabt på gulvet, når de har tjent fædrelandet. Unge straffede skal testes for psykiske lidelser og have nødvendig hjælp. Ja. Og så skal der tages fat om dem, der modtager kontanthjælp. De skal i gang med job eller beskæftigelse, der skal ikke være forsørgerpligt på kontanthjælp. Madspild, udløbsmærket dato mad, skal samles på lager og udleveres gratis til vores økonomiske ramte borgere. Den samlede månedsløn skal afgøre, om man kan modtage det. Der skal slås hårdere ned på folk, der dyrker dyresex. Det skal forbydes, og vi skal have mere dyrepoliti. Vi skal tage ved lære af England og USA. Madlager og dyrepoliti kan eventuelt beskæftige tidligere kontanthjælpsmodtagere. Det skal være slut med nedskæringen hos vores ældre borgere. Vi skal ud med vakuummad, ind med flere hænder, køkkenpersonale på alle plejehjem. Mange af vores ældre er underernæret. Vi skal have flere kollektiver, så de stærke kan hjælpe de mindre stærke. Og vores eksperter på sygehusene skal være bedre til at prøve nye tiltag og acceptere andre landes ekspertise. Samtidig skal Sundhedsstyrelsen ikke have så stor en magt at bremse dette. Og vores folketingsmedlemmer skal ingen løn hæve efter udtjent tid. Folketingsmedlemmer skal heller ikke tage sine vælgere alvorligt, hvis man f.eks. skifter parti, enssynet med mister sine personlige stemmer. Pensionsalderen skal være den samme, ikke på pension som 60-årige. Ingen børnecheck til personer med topskat. Alle kronikersygdomme gratis medicin. Dannebro skal respekteres meget mere af personer med anden etnisk baggrund. Ulandsbistand skal uddelegeres sådan, at fagfolk hjælper i eget land, f.eks. med brønde, kloakering og oppløjning af marker. Hvis udstyr sendes derned, så skal der oplæring i at reparere. Bevare vores kulturskatte, f.eks. Christiania og gamle bygninger, skal renoveres tilbage til oprindelig stand i stedet for at rives ned. Pæn kunst skal vurderes af hele befolkningen. Velfærdsstaten Danmark eksisterer ikke mere, det skal gøres om. Og så skal vi ud af EU, der vi kan selv. Grænserne lukkes igen med toldere, politi og hunde. Stop for mennesker og narkosmugling. Ja. Danmark er et lille land. Vi modtager alt for mange flygtninge i forhold til vores størrelse. Større lande, flere flygtninge. Flygtninge, de skal hjælpes i deres nærområder. Imamer, der kommer med fjendtlige udtalelser, skal ingen støtte have, og ingen støtte til moskéer. Er man statsfjendtlig, så skal man ud. Ingen tålt ophold til dømte generaler, de skal sendes tilbage til straf. Familiesammenføring skal ikke udvise, da de fleste flygtninge kender deres rettigheder, inden de kommer til landet. Der skal sættes ind med intensiv dansk af dygtige dansklærere allerede på asylcenter. Ingen dansk, ingen arbejde, ingen penge. Flygtninge skal respektere vores land og blive bedre. De må gerne beholde deres tro, men de skal ikke lave om på, hvordan vi lever og hvad vi spiser. Det må danskerne, hvis vi flytter til udlandet. Hvis man begår kriminalitet i Danmark, skal man udvises med det samme til straf i eget land. Ingen mulighed for ny asyl. Statuerer et eksempel. Retsloven skal strammes op. Hvorfor straffes man billigere ved at slå et andet menneske ihjel, end når man begår økonomisk kriminalitet? Sygedagpengereformen skal forlænges. Slut.